Tweakstacking af Computex 2017 er blevet muligt med hjælp fra Cooler Master, Gunner, MSI og Tesoro, som alle sammen har gjort det muligt, at vi kan bringe nyt hjem til jer fra Taipei. Så tjek links ud i beskrivelsen under videoen. EVGA, som vi for relativt kort tid siden er begyndt at arbejde med i vores tests, er også til stede på Computex, så jeg benyttede mig selvfølgelig af chancen for at kigge forbi og se på deres ting. Som rigtig mange andre producenter, så havde de valgt at indrette sig i en suite på Grand Hyatt Hotellet, som ligger lige rundt om hjørnet i forhold til Taipei 101. Med sig i år havde de blandt andet nye kabinetter, og her var de altså gået lidt væk fra tidligere tiders store cases, som vi så i deres DG8-serie. Deres nye DG7-serie er et mindre bud, og i mine øjne mere fornuftigt, da det rammer et lidt bedre punkt i forhold til størrelse. De endelige detaljer er altså ikke helt på plads med kabinetterne endnu, men de lanceres senere i år, og de vil formodentlig kunne fås i tre forskellige udgaver, hvor det grundlæggende design og indretningen er ret ens, men forskellen imellem kommer til at ligge i, hvor meget hærdet glas og RGB-LED-lys der findes i dem. Topmodellen vil have hærdet glas på begge sider og fronten, sammen med RGB-LED-logoer i fronten og på adskillelsen til strømforsyningen i bunden. Den billigste udgave derimod vil ikke have noget RGB-LED-lys og vil have sider i metal og så et vindue i akryl i stedet for hærdet glas. Alle tre udgaver vil også understøtte muligheden for at installere dit grafikkort lodret, og så kan du regne med at få tilbehøret med til det i topmodellen, mens det altså skal købes separat til de to andre udgaver. Prissætningen den er heller ikke helt på plads endnu, men de regner med et sted omkring 120 euro for topmodellen. Jeg har haft mulighed for at teste et par af EVGA's grafikkort her på kanalen, og her viste de altså også nyt frem på Computex. De viste blandt andet deres nye Kingpin-udgave af GTX 1080-kortet frem. Den kommer med helt specielt udvalgte chips på et specielt bygget kort sammen med en monsterkøler, triple BIOS og masser af strømstik. Og alt det betyder, at EVGA garanterer en klokhastighed på mindst 2025 MHz. Men i deres egen test har de altså fået kortet op i nærheden af 2400 MHz på GPU-chippen. Vi fik også mulighed for at tage et kig på deres GTX 1080 Hydro Copper, som kommer med en præinstalleret vandkølingsblok, som er lige til at sætte ind i dit hjemmebyggede loop. Alle kortene kommer selvfølgelig også med EVGA's ICX-features, der giver bedre muligheder for temperaturovervågning via deres egen Precision X-software. EVGA er også en af de producenter, som her på Computex præsenterer deres bud på kort til den kommende X299-platform fra Intel, og her viste de tre bud frem med deres X299 for the Win K, som skiller sig godt ud fra mængden med en lidt speciel take på RGB-lyset, som jeg synes ser ret lækker ud. Topkortet i det her lineup er dog deres X299 Dark, som er et eATX-kort, som er rettet benhårdt imod overklokningen. Et valg EVGA har truffet i den forbindelse er for eksempel at skære ned på antallet af RAM-dims for at sikre en bedre stabilitet i forbindelse med overklokning. De har også tilføjet en ekstra debug-LED, så man via den kan indstille den til at vise kortets voltage-indstillinger, så man hele tiden let kan overvåge det direkte på kortet. En anden lidt speciel ting er, at der på chipsettet er en blæser installeret, som også er med til at køle to af kortets M.2-pladser, som er gemt ned under skjoldet. Som en lille bonus så kommer kortet også med et tilbehør, som du kan bruge som en testbench, så du har muligheden for at gennemteste kortet på alle ledere og kanter uden for et kabinet, inden du installerer det. Hvis du vil bygge småt, men stadigvæk gerne vil med på X299-vognen, så havde EVGA også deres X299 Micro-kort med. Og det er altså et kort, hvor du har muligheden for at bygge et mindre system, men uden at skulle gå ret meget på kompromis med tingene. Det sidste jeg kiggede på var deres strømforsyninger, hvor de viste en fuld modulær SFX strømforsyning frem på hele 750 watt og så guldcertificeret. Så behøver du altså ikke længere at være begrænset på strømsiden, hvis du gerne vil bygge småt. Og i den mere prisvenlige ende, så havde de også deres B3-serie, som også er fuldt modulær, hvilket ellers er sjældent set i den lidt billigere ende af skalaen. Men her er vi nede i bronzecertificeringen, hvilket dog i langt de fleste tilfælde burde være mere end rigeligt. Det var nogle af de ting, som EVGA havde valgt at vise frem på Computex i år. De havde også et par opdaterede laptops med, men af hensyn til tiden, så har jeg altså valgt at springe over dem i den her omgang. Jeg håber selvfølgelig, at vi får mulighed for specielt at teste deres bundkort, når de finder vej ud på markedet senere i år. Jeg siger tak, fordi I så med i den her video fra Computex 2017. Der er mere på vej til jer, men indtil da, så synes jeg, at I skal benytte jer af de sociale medier og følge med der også, hvor der kommer løbende opdateringer hernede fra. Og så synes jeg selvfølgelig, som altid, I skal finde vej ned forbi kommentarfeltet og lade os høre jeres mening om de ting, vi går og kigger på hernede. Og så ses vi forhåbentlig i den næste video lige om lidt på tweak.dk.